Vi har fire medlemsløfter hos Ida Forsikring, og det er lave priser. Vi vil gerne tilbyde nogle gode forsikringer til lave priser. Det er, at vi skal være hjælpsomme. Vi har en høj grad af hjælpsomhed, som er gennemsyret i hele afdelingen og hele Ida Forsikring. Vi vil gerne være kompetente. Vi uddanner os. Vi sørger for hele tiden at være opdateret på nye produkter i forhold til rådgivningen. Og så er det, at vi gerne vil give værdi for pengene. Det er det, som vi taler om. Det er det, som vi styrer efter. Det er det, som vi spørger medlemmerne om vi også lever op til, når de har talt med os.